Der huserer der faktisk en sejlklub, som vi lige skal snakke med. Og herovre der sidder Katja og Jonas, altså klar. Jeg tror lige, de er ved at række deres båd til. Kommer ikke lige her på stå og snakker med mig? Simon, undskyld. Nu kommer jeg til at kalde dig Jonas. Det er helt fint. Hej med jer to. Vi ikke lige vink til dig derhjemme? Jo. Hej. Simon og Katja. Simon, prøv lige at fortælle, hvad det er, I går til hernede i Hundihavn. Vi går til sejlads. Og hvad vil det sige? Det vil simpelthen sige at sejle og hygge sig. Ja? Ja. Hvad er det bedste ved at gå til sejlads, Katja? Det er nok, at man er ude og sejle og bare hygge sig sammen. Ja. Hvad synes du, Simon? Jamen, det er også det samme. Ha' det sjovt. Hvorfor begyndte I til sejlads? Det er fordi, det er så spændende ud, synes vi. Ja. Hvad siger du, Katja? Fordi jeg havde astma og allergi, og det er meget godt. Der er jo ikke noget pollen eller noget som helst ude på vandet. Ja, jeg har faktisk også det, der hedder høfeber. Hvorfor hjælper det at være herude på vandet? Fordi der er jo ikke noget græs eller noget, og det er bare rent vand. Og frisk luft. Kan du mærke, så det hjælper? Ja, jeg kan trække vejret helt normalt. Okay. Hvordan træner man egentlig i sejlads? Hvordan bliver man bedre til det? Jamen, en gang om året tager vi faktisk på sådan noget, der hedder stelejr. Ja. Det er nede ved Møn. Ja. Der er vi en hel uge. Og så ligger vi og træner derude. Og hvad skal man være god til for at kunne blive en god sejler? Man skal i hvert fald kunne svømme 200 meter. Okay. Hvis man nu kendrer, og så skal man også kunne alle sikkerhedsreglerne selvfølgelig. Ja. Hvor lang tid har I gået til sejlads? Jeg har gået halvandet år. Ja. Og hvad med dig? Jeg har også gået i en sæson. Min mor og far, de har så en motorbåd, som jeg har sejlet i 4 år. Men... Okay. Kan man sige noget om, hvor gode I er blevet til at sejle? Altså, er der forskellige grader i, hvor god man kan være? Ja, det er der. Ja, der det? Er en optimistjolle. Ja. Det er den, man starter i. Okay. Det er for det laveste niveau. Ja. Så er der tærejollen her, som vi sejler i. Ja. Den, der ligger hernede. Ja. Og hvad er forskellen på optimist og tærejollen? Det er aerodynamikken, hvis man kan sige det. Ja, okay. Så den er en lille smule hurtigere? Ja, det er den. Okay. Og så selvfølgelig nyere. Ja. Kan man blive bedre end tærejolle? Ja. Hvad hedder det så? Så noget, der hedder en feva. Okay. Det er sådan en to-personers jolle. Ja. Og den er så endnu sværere at sejle. Okay. Og så er der så også en hobbycat til sidst. Okay, så den er endnu større måske? Det er faktisk sådan en, der ligger lige der. Okay, den kan vi lige, måske lige prøve at få vores fotograf Michael til at kigge. Det er den store med det blå sejl derude. Så det er sådan en, når man er allerbedst til at sejle, så kommer man til at race rundt i sådan en der ude på vandet. I har taget noget helt specielt tøj på, fordi man sejler med noget udstyr. Og prøv lige en gang, Katja, fra tog til toppen og fortæl, hvad det er, du har på. Det er sejlersko. Ja. De er vandtætte. Med mindre man stikker dem ned i vandet, selvfølgelig. Okay, det skal man ikke gøre. Og så er der våddragt, der er også tørdragt. Tørdragt holder vandet ude, og våddragt, den holder bare på varmen. Okay. Så er der redningsvest, selvfølgelig. Den redder selvfølgelig en. Der er også svømmevest, men man skal have redningsvest. Og så ligger der noget i lommen her, hvad er det? Det er en fløjte, så hvis vi er ude på vandet, og vi kendrer og lige pludselig ikke kan finde ud af noget som helst. Så blæser vi bare i fløjten, og så... Når vi hører, hvordan det lyder. Og så kommer der nogen og hjælper ind. Sådan. Og den, altså, så sker, at der måske er nogen inde på land, som kan høre det forhåbentlig. Er det farligt at sejle, Simon? Det kommer ind på, hvor meget vind der er. Ja. Hvis man sejler 5 sekundmeter, så kan det godt være meget farligt, hvis man ikke kan styre den. Og så skal man selvfølgelig være god til at svømme. Men det er noget med faktisk, at man, selvom at man kendrer med sin båd, så kan man komme tørskoet ind på land. Hvordan er det lige, at man gør det? Det er, hvis man kendrer. Ja. Så hvad vil det sige, at man kendrer? Det vil sige, at båden faktisk vælter ned i vandet. Ja. Sejlet helt ned i vandet. Ja. Så kravler man op på bunden af båden. Og så hiver i sværet. Jeg kan lige vise det, hvis det er. Ja, prøv at hoppe ned i båden en gang og fortæl, hvad det er. Det er det, der sidder her. Det er sværet simpelthen. Yes. Okay. Og det stabiliserer båden. Okay. Det sidder også i sværkisen. Og så tager man og hiver det. Når man sidder omme på bunden af båden. Ja, du kan lige bare blive hernede, Simon, en gang, fordi så kan vi lige få dig til at beskrive, hvad der er i sådan en båd, som I sejler rundt i. Prøv at fortælle de forskellige ting, der er. Jamen, så er der et skød her. Ja. Der kan man styre farten af båden, hvis der er noget vind. Så hvis man trækker det meget ind, og man sejler med sidevind, så rører man det ud af. Okay, ja. Og så jo strammere sejl, jo hurtigere sejler man egentlig i sådan en tærejolle der. Ja. Ja. Og så er der ror her, og det er modsat, så hvis man drejer til venstre, så sejler man til højre. Så er det simpelthen den måde, man styrer båden på, det er ved at bruge roret bag. Ja. Og så er der noget af det vigtigste heroppe. Hvad er det for noget? Det er masten og sejlet. Og det er selvfølgelig det er ultimative. Ja. Yes, og det er sejlet. Okay. Kan man sejle sådan en hyggetur med sådan en båd her, eller er det kun til sådan noget kapsejlads? Man kan godt sejle hyggetur. Det kan man det godt. Det kan man godt. Altså nu kan man kun være en i den her båd. Ja. Bliver man aldrig ensom derude, Katja? Nej, aldrig. Der er altid nogen omkring os, og så er der følgebåden, hvis nu der skulle være noget. Ja. Det er meget trygt.
Okay. Hvis man nu sejler derude helt alene, Simon, hvad kunne man så sejle og tænke på derude? Jamen altså, man tænker faktisk ikke på noget ude på vandet. Man glemmer alle dårlige tanker, synes jeg selv. Ja, okay. Så man tænker meget positivt, når man sejler? Ja, det synes jeg. Så hvad så efter, når du har været til træning eller til kapsejlads, når du kommer hjem? Har man, altså, hvad for en følelse har man så? Så er man bare glad og træt. Okay. Der er nogle af jeres kammerater, der sejler rundt allerede derude nu. Hvem er det, vi har derude? Det er Andreas. Ja. Niels. Okay. Andreas og Niels. Og I skal faktisk ud og sejle en tur med dem. Inden I lige hopper ned i Tera-jollerne og kommer afsted, så prøv lige at fortælle, er det godt sejlvejr i dag? Det vinder ikke med os. Hvor meget skal det blæse, før det er en god sejldag? 5-10 sekundmeter, vil jeg sige. Og hvor hurtigt kan man så komme op og sejle? Hvis det er 10 sekundmeter, og man er rigtig god i sådan en Tera, kan man nok komme op og sejle 10-15 km i timen. Skal man også være meget god. Hold da fest, det er jo ret meget. Jamen hop I to ned, Katja og Simon, hop ned i jeres båd. Og Simon, kan du så ikke lige fortælle, hvad du gør nu her? Jamen jeg løsner båden. Ja. Det er et knop, der er bundet her. Ja. Så den bliver lige løsnet. Yes. Så hopper du ned i båden. Kan den godt vælte, når man sætter sig ned inden sådan der? Ja, det kan den godt. Hvis man er uheldig og gør sådan her, så kan den godt vælte. Okay, så man skal lige have balancen med sig også. Ja. Hvad sker der så for, at I kan komme ud og sejle? Men ved du hvad, så skal vi bare lige have fat i skødet her. Ja. Og så trækker vi os bare ud. Skubber vi os ud. Ja. Må jeg prøve at se en gang, hvad gør du så? Skubber du bare ud, ja. Tag fat i roret her. Så er det afsted. Nu er der jo ikke så meget vind i dag, så... Nej, så du bliver nødt til at hjælpe den lidt på vej. Men hvordan fanger man vinden derude, Simon? Det er meget nemt, hvis der er meget vind, så gør den det faktisk automatisk selv. Okay, så man skal ikke vende båden på en bestemt måde, eller hvad? Jo, men man skal bare ikke ligge vindret, det vil sige at ligge lige mod vinden. Okay. Så sejler man baglæns, hvis man skubber sejlet ud sådan her. Okay, det kan vi ikke have. Vi skal helst have, at I sejler den vej ud. Yes. Så værsgo at sejle ud med jeres kammerater derude, hej. Og tusind tak, fordi vi måtte snakke med velkommen. Jer. Og have en rigtig god sejltur. Hej Katja, og hej Simon, og hej til jeres venner. Og lige om et øjeblik, så skal jeg altså skynde mig ind på land, fordi som du så i starten, så har Sara altså inviteret os her til Greve. Hun har taget nogle af sine klassekammerater med, fordi lige om lidt, så skal de altså dyste i bydysten.